Her er lige vores køkkenurthøjbede. Og der kan I se, der er ret meget mere, Jan. Nu er der to grunde til det. Den ene, det er selvfølgelig, at vi gerne vil have noget mere, Jan. Her er meget mere mere, Jan, end vi spiser. Men når vi kommer hen på sensommeren, så blomstrer mere, Janen. Og så er der virkelig et liv af bier i den mere, Jan. De elsker simpelthen at komme der og tage nektar. Den store nælle, brændnælle. Grunden til, at den får lov til at være, det er jo fordi, at der faktisk er flere af vores sommerfugle, de kan godt lide. De sætter deres larver lever af bladene på nælden. Det vigtigste, det er det der med, sørg for, at der er noget, der blomstrer fra det tidlige forår til det sene efterår.